Hello, you're about to watch The Twin Part 1. That one was a really unplanned movie, actually. I had a knife and I had two shirts. The one was white and the other was black. And I thought, why don't I make a movie about an evil twin with a black shirt? So I went to the woods with a knife and I filmed myself. The problem was that on the way to the woods, I was caught with a knife, a giant bread knife, and the police actually pulled me over and thought I was going to kill someone. But I wasn't. I was just making a movie. And I think you should watch it because of that. It's not very good, but it's hilarious. Lukas! De må vide det. Thank you.
havde ikke forestillet mig, at han kunne finde mig igen. Det var ikke mig, der havde gjort ham noget, det var vores forældre. Jeg blev behandlet godt. Udmærket. Fint. Men han blev spadet inden op på loftet. De fod ham med, hvad end de kunne finde fat i af ulækker ting. Hundemad og fiskehoved. Han led primært af de insekter, han fandt deroppe, altså rotter. Jeg har ondt af den tvilling, jeg lå i stikken, eller min familie lå i stikken. Men han skal fandme ikke komme her, jeg tror, at han bare skal slå mig ihjel. Jeg håber, jeg kan ses igen. Hvis han gør, så håber jeg, at det er nogen, der kan kende fucking forskel på ham og mig. Fordi det her, det er for nederen. Nu sidder jeg her i spjældet og interviewer dig. Han er stadig derude. Det er der ikke meget at gøre ved. So that was the twin part one. In part two, we get a bit more comedic and silly. Actually, that is when shit started to go the wrong way or the right way, depending on how you see it. I realized the first movie was unintentionally funny, and then it got more and more intentionally funny. And you can see me in the beginning with my stupid ass teenager beard talking to the police, and then it just goes downhill from there. So this is part two. Nå, så ses vi igen, Lasse. Yeah. Hvad har du at sige? Du slår mig ihjel, gjorde du ikke? Du slår mig ihjel. Jeg ved det. Vi har så mange beviser på dig, så du behøver ikke engang at forsvare dig på nogen måde. Jeg skal bare vide. Nå, giv mig din historie. I sagde jo, han var død. Man kan ikke slå de døde ihjel. Det er sådan her, det gik til. Efter mig, jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Jeg hedder Lasse Jensen. Hvad siger du? Det skal gå meget hurtigere. Det går ikke, det der. Fuck. Nu kan jeg se ham uden for vinduet. Ej, fuck. Hold væk fra mig. Hold nu væk. Jeg vil ikke det her. Jeg vil ikke dø. Jeg ved godt, vi gjorde noget galt. Men du er død. Og du burde fucking blive i graven. Skal der være fest? Thank you.
Jeg slog mig ihjel. Jeg er min tvilling. Jeg indrømmer det blankt. Men I sagde, han var død. Kom over, så skal jeg forklare det. Jeg håber, det her er det sidste, jeg ser til ham. Ja, det lyder jo ikke særlig sandsynligt. Det kan du godt selv høre. Du har slået en mand ihjel. Din tvilling er død. Men det er ikke den samme person, som du har slået ihjel. Din tvilling kommer ikke tilbage fra de døde. Det kan ikke lade sig gøre. Vi må hellere lade overnat i arresten. Så finder vi ud af noget med en dommer en af dagene. Du er for farlig til at gå på fri fod. As you noticed, I used Mario paint in that one, but that is about to go crazy on your ass with the Mario paint from the Super Nintendo. I created some of the titles in Mario paint, but in this one we are about to see actual scenes done entirely on Mario paint, and it kind of sucks, but it was fun to do. Like fondue. Det var en helt almindelig dag. Umiddelbart efter jeg var kommet ud af spjældet for mordet på min tvilling. Det såkaldte mord på min tvilling. Da sad jeg og rode med Super Nintendoen, og pludselig så jeg et ansigt komme til syne på skærmen. Da blev jeg suget ind i maskinen, og sidenhen hørte man aldrig mere fra mig. Haha, du kan ikke myrde mig. Nu lever for evigt. Hvordan bliver du ved med at komme tilbage? Du burde være død for længst. Det er simpelt, nu skal du høre. Jeg har aldrig eksisteret. Jeg er dig, og du er mig. Jeg er et produkt af din syge hjerne. Hvad snakker du om? Jeg er da rask som en hest. Der er ikke noget i vejen. Haha, det har jeg lavet dig tro. Men nej, du er en syg mand. Det mor, du begik, var på en død mand, jeg havde overtaget hjernen på. Du var aldrig kunne destruere mig. Ja, det siger du, men jeg har da tænkt mig at prøve. Prøv som du vil. Så længe du lever, vil jeg leve. Så slå mig ihjel. Kom så. Så nemt slipper du ikke. Jeg vil torturere dig, så længe du lever. Da vidste jeg, det hele var i mit sind. Jeg måtte leve væk. Ud af maskinen, hvor min tvilling herskede. Jeg prøvede at presse skærmen ud af fjernsynet. Derved destruerede jeg både mig og min tvilling og maskinen. Det var umuligt. Da fik jeg en anden idé. Jeg vil ringe til min ven, der var flyttet ind i en skurvogn i nærheden. Hallo? Kom over til min dør, hurtigt. Det er vigtigt. Gør det, eller jeg er død. Hvad? Hvad er det for en latter? Hvad fanden foregår der? Det var min onde tvilling igen. Skynd dig for helvede. Kom nu. Okay, så kommer. Kom, han kommer, kom. Hvor er han? Hvor er nøglen her? Det er for noget flippet noget på dit fjernsyn.
Der er ikke tid til at forklare, du bliver bare nødt til at slukke det. Sluk det nu. Okay. Sådan der, hvad så? Tag saksen. Dig, motherfucker. Hallo, det er politiet. Naboet ringer efter os. This is part 4, where we see the entire thing unfold, like the beginning of it all, with that he is actually my twin, like that is explained very early on, but that my parents had me as a favorite and him as a less favorite, and they locked him in the oh fuck it, just watch it. Nogle gange ligger jeg vågen om natten, tænker på, hvornår han kommer tilbage, tænker på, hvor langt væk han er, og tænker på, hvordan det hele begyndte, da jeg var 18 år og boede hjemme hos mine forældre. Jeg må hellere få det hele historien. Jeg kunne høre ham banke ovenpå. Det måtte være fodringstid. Eller også synes han selv, det var det. Så der mad, dit svin. Jeg kunne høre det nedenunder tydeligt. Hvis bare mine forældre havde behandlet ham ordentligt fra starten af, så havde vi sluppet for alt det her. Skid. Jeg plejer at være helt vild på det tidspunkt. Jeg besluttede mig for at gå ovenpå, for at se, hvad der var galt. Hvor er den stige der? Ja.
Og der lå han. Død som en sten. Han har hjemsøgt mig lige siden. På den ene eller på den anden måde. Jeg har meget svært ved at takle det, og jeg tilgiver aldrig mig selv eller mine forældre for, hvad jeg gjorde mod ham. That was the end of that shit, and I have to thank Frank from Geek Days for cutting it all together, because I can't do that on my stupid ass old computer without losing video quality. But thank you, Frank, thank you a lot. And another thing is that you wasted your entire life watching this. You might not your entire life is wasted because you watched this. Anyway, it was a great fun time. And I hope I'll see you tomorrow at the Friday marathon with Joe Bob and Darcy and the Mail Girl at Mutant Fam. And we are gonna watch a bunch of cool shit like Never Hike Alone. Have fun. Buy my DVD on stilletid.bandcamp.com if you want more shit. Even more shit.